De konservatives landsformand Søren Pape Poulsen døde forrige lørdag. Det lokale byrådsmedlem Tommy Raklets reagerer nu på situationen. Det har været det er et kæmpe tab for det konservative Folkeparti, for Sørens familie først og fremmest. Men det er noget, der rammer os alle sammen dybt. Søren Pape Poulsen har været en meget nær del af det konservative Folkepartis bagland. Søren Pape Poulsen har sikret en god kontakt mellem baglandet og vores hovedkontor og vores folketingsgruppe. Og det er frygteligt for os, og det kommer til at kunne mærkes i lang tid. Når det så er sagt, så er det konservative Folkeparti jo et parti, ikke én person. Så vores værdier ændrer sig jo ikke, fordi vi mister vores formand, og livet går jo videre. Men det kommer til at kunne mærkes, især for os som mennesker, os der har kendt Søren Pape Poulsen gennem mange år, er det et enormt tab.